Roskilde er en meget historisk by, og et af de mest vigtige og historiske monumenter er Roskilde Domkirke. Roskilde Domkirke er endda på UNESCO's verdensliste. Det er mere. Så er det der. Nu skal I høre. Emnet det er Roskildes største spillefod. Roskilde Bane, som D&D eller Charlotte koncerter. Disse koncerter bliver sat op af frivillige oftest unge. De unge har også en restaurant eller café. Roskilde er også rigtig kendt for sin store festivalbegivenhed, Roskilde Festival. Roskilde Festival er en af de største og fedeste festivaler, musikfestivaler i hele Europa. Roskilde Festival er bygget op omkring frivillige arbejde. Det vil sige, stort set alle dem, der er der i festivaldagen, og hele festivalen generelt, det er altså mennesker, der frivilligt vælger at bruge deres tid på at få festival til at fungere. Og hele det koncept med frivillige og hele konceptet med festivalen bringer rigtig mange både unge og gamle til Roskilde her i sommerferien. Og det er fra alle omkring hele landet. Det er fra Sverige, fra Holland, det kommer fra Belgien, det kommer alle steder fra, fordi det simpelthen er så specielt en begivenhed. Musikfestivalområdet er fyldt med masser af spændende og kreative faciliteter, som fokuserer meget på de unge interesser. Koncerter, danseforestillinger, fredagscaféer, børneteater og skættervisninger er nogle af de mange arrangementer, der er beholdt herude på Musikon. Sidste år blev der afholdt hele 70 arrangementer på Musikon. På Musikon er der mange forskellige haller. Hver hal har sit eget nummer. Blandt andet på hal 12. Det er et sted for unge mennesker, som kan skate. Og i de andre haller bliver der holdt arrangementer eller koncerter. Rabalderparken er en nyanlagt skatepark, som ligger lige ved siden af Musikon. Musikon planlægger at anlægge et Danmarks største rockmuseum, som sikkert vil blive meget attraktivt seværdighed. Musikon er også meget musisk anlagt. Der er blandt andet et koncerthus, hvor teaterstykker og vi spiller klassisk musik. Og så er der også containere, hvor bands kan komme og putte ind og så øve der og spille musik sammen. Okay Jens, så hvorfor skulle jeg flytte til Roskilde og ikke København eller Aarhus? Jamen, Roskilde har en masse spændende faciliteter for alle. Og som man siger, det er ikke størrelse til dig, men det gør altså.